I klar? Du har min mic. Nej, vi kan ikke høre dig. Prøv lige tænd for det. Nå, er I klar? Det tror jeg. Ja. Vi venter på. Vores forældre siger, vi må ikke lege med Mark. Han er bare en slem fyr, der aldrig går i skole. Det er det samme, hvor alles forældre siger, ikke lege med Mark, tænker kun på stream og piger. Han dyrker delår, han sniffer M9 4. Og når han rigtig hygger sig, så bætter han dem væk. En gang der var Mark, min allerbedste streamer. Nu må jeg aldrig se på ham igen. For min mor, hun synes hun bestemt han var en bisse. Da hun hørte han sås på en fest uden fisse. Han dyrker deler, han sniffer M9 Safir. Og når han rigtig hygger sig, så bætter han dem væk. Men nu er Jakub ikke måt mere. Det bliver ikke bedre. Han var en pleb, der ikke turde mere. Han dyrker deler, han sniffer M9 Safir. Og når han rigtig hygger sig, så så bætter han dem væk. Ja, tak. Jeg er fan af Jakub del, det er jeg godt nok. Ja, du er klar videre med det. Det er godt nok Niklas, der ikke gør. Nej. Anders Madsen går lige. Det var da ham med væksangen. Er I klar? Ja. Jeg vil lige sige tak til min mor, for hun har født mig. Okay, den her går ud til dig, Sø. Jeg er Sø, postmand Sø, i sin bil med sin lille kat Jakub. Sø kører ud med pakker og brev i store stakker. Postmand Sø er en meget særlig mand. Her er Sø, postmand Sø, i sin bil med sin lille kat Jakub. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Sø er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kat Jakub. Han møder med et smil, hvor end han kommer. Måske et brev til dig, men banker på og ringer på. Brevet er på vej. Her er Sø, postmand Sø, i sin bil med sin lille kat Jakub. Sø er post på landet, man kan så meget andet. Postmand Sø er en meget særlig mand. Jamen, du videre. Hvem gider have en kat, der hedder Jakub, altså? Den her, den kommer helt inden for hjertet af. Det skal I vide. Sådan. Er I klar? Alle jer derude? Vi er klar til. My little pony, my little pony. Ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony, until all shared it magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful herd, fate with and strong, shine kidness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have my little ponies, you all knew old, you're my best friends. My little pony, my little pony. Mange tak, lille lange, mange tak. Nam. Guys. Simpelthen 45%, så har vi Lille Lars i alt, og Mikkel K med 5%, og Vodka med 52,7% vinder Vodka simpelthen en orb. Asimov, så tillykke til Vodka-kongen. Han har vundet tæt løb mellem Lille Lange og Vodka, men det ender med, at det bliver Vodka, der vinder. Så stort tillykke til Vodka.